Velkommen til Vinduespudsning.com den 23. marts 2011. Vi skal i dag kigge på en ny vandbørste, der netop er kommet på lager. Vi er meget begejstrede for lige netop den her børste, for det er den første børste, der stort set er konstrueret direkte til waterfed cleaning. I hvert fald således, at der virkelig er tænkt over de tekniske detaljer omkring produktet. Som det sikkert ses, så er måden selve børsten er skåret på ganske speciel. Den er ikke bare skåret lige over, og hårene sidder også i en relativt speciel vinkel. Det gør den for at lave et nøjagtigt og ensartet pres, når børsten rammer ind på glasset. Som I kan se, så spreder hårene sig helt præcist ud til siderne. Selve børsten er konstrueret sådan, at der er 5 i systemet. Der er altså 5 vandbørster, hvor den sorte nylonbørste er til førstegangsrensninger. Og så findes der disse dobbelttrim røde polyesterbørster, som har nogle ganske tynde hår. Og de er gode til vedligeholdelsesopgaver. På grund af, at den er skåret på den her måde, den er, så går det rigtig hurtigt at vaske, fordi vi distribuerer vandet helt præcist. Som I sikkert kan se, så er der en integreret plastikskraber, som kan tage fugleklat og deslige. Der er quick release knapper her. Så selve det her stykke, det bliver på teleskopstangen, så det kun er børsten, man udskifter. Den fås med standard 6 og 8 mm dyser, eller med de helt fine 3 mm dyser. Der er dog samme ø-diameter i ind- og udgang, som der er de store her. Til systemet kan man også tilføje forlængere i nylon. Ganske enkelt. Solid, holdbar nylon, der passer sammen med standard justerbare vinkler. Det fås i 10, 20 og 30 cm. Men lad os lige prøve at se, hvordan den fungerer op på glasset. Tænd lige for vandet. Og heroppe der har vi sat en 10 cm forlænger på. Men som I kan se, så ligger børsten sig helt perfekt til glasset. Den gør simpelthen det, den skal. Distribuerer vandet helt præcist. Så det går rigtig stærkt med vedligeholdelsesopgaver. Og det er det handler om, den hastighed her. Således. Ja, jeg håber I kunne se noget. Jeg står her og holder den med en hånd. Men ja, det er stort set hvad det handler om. Vi er super begejstrede for den her kost. Det går rigtig stærkt. Den arbejder virkelig godt på glasset. Og det er et velgennemtænkt produkt.